Ugens første vadløbsdag var i Skive. Her var duen Birger Jørgensen, Morten Julie Hopla og vandt hele tre løb med hestene Felix Light, Frosty Ice og Ola Chica. I et treårsløb for hopper var Harper storfavorit. Den store, veltravende hoppe blev kørt til spids midtvejs og dirigerede derefter løbet og vandt med lethed karrierens første sejr. Nummer 3 Harper er nu inde i opløbet på vej hjem mod sejren. Michael Lønborg sætter mere fart på ind mod mål, og han kører til let sejr med den store nummer 3 Harper. Indkøbt af Mogens Christiansen og Signe Holst vinder lejende let her i sin anden start på Skivebanen. Baltic Bavnely er en rigtig vinderhest. Det beviste han endnu en gang med sin 26. sejr på verdens mindste travbane, da han vandt en flot sejr. Når vi foran, så er det Kim Hjort. Er han på vej mod anden aften, sejr Kim Hjort denne gang bag Tom Olsen, trænede nummer 10, Baltic Bavnely. Den skal bare holde til gang ned gennem opløbet, og det gør den af sig selv. Giv den en klapsal med publikum. 10 Baltic Bavnely over line. Den vinder foran 7 chef. Henrik Thomsen serverede den lidt ustabile Hesse Quick et afventende løb i tredje par udvendigt undervejs, og så var der sparet til en god afslutning de sidste 500 meter. Hesse Quick vandt i ny banerekord for 3-årige hopper med vindertiden 16,7. 4 Hesse Quick er fuldstændig overlegen, og hun vinder ganske let. Nummer 4 Hesse Quick vinder for Henrik Thomsen anden pladsen til. Der blev kørt et flot storløbsprogram på Fyns vedløbsbane i fredags. Det var en dag med alle følelser i spil, og stemningen var vemodig, da der skulle køre Ole Benders mindeløb, hvor hans nærmeste inden for sporten var inviteret til en kuskematch. Løbet blev vundet af Flemming Jensen, trænet Honest IS med Christian Clausen i sulgien. Der blev løbet solen sort denne dag, og nu skal vi se tre flotte vindere, der alle satte ny banerekord. Starro Brigado vandt på flotte 11-2 over sprinterdistancen i et løb, hvor Larsen var meget frisk undervejs og åbnede i 0-8 fart den første kilometer, og det nød Søren Koldbergs tophest rigtig godt af. Sevde Starro Brigado er på vej mod sejren. Marsingen fører fredagsfighten nu og kan gå på en sommerferie velfortjent. Starro Brigado, program nummer 8. Grand Circle 3-års championat for hopper blev vundet af Halløj Savang, der kunne svare spids fra spor 1, og derfra var hun bare bedst og træk fra til en flot sejr. Halløjse Vang ved inderbanen. Er det Vang Hovedgård på vej mod sejren? Sådan ser det ud. Bosse Vestergaard nummer 1. Halløjse Vang. Værsgo og skyld. Vinderen af løbet Grand Circle 3-års championat Hurricane vinder bare her, der og alle vegne. Robin Barker havde på forhånd stor tiltro til hesten og garanterede nærmest sejr i et interview inden løbet, men alle løb skal køres, og det blev måske ikke helt lige så let for Hurricane, som kusken på forhånd havde troet. Bakker foran med Hurricane, Birger Jørgensen med 5 nok i speed, så kommer 3 Herbie Peak. Herbie Peak kommer flyvende helt op til Hurricane. Sikke et opløb, vi får her i Grand Circle. Det er Herbie Peak, det er Hurricane, det er Hurricane! Tina Mortensen har en hyperinteressant hest i den 3-årige hoppe Il Dessert. Endnu en gang viste hoppen klassen og trak fra til en flot sejr på Klampenborg. Il Dessert arbejdes der udvendigt på Oliver Wilson, og den afslutter også godt Il Dessert, det er der ingen tvivl om. Går helt op til Royal Dane, Save the King prøver, Jeffrey kan ikke skifte fødderne hurtigt nok i øjeblikket. 7 Il Dessert er gået frem, den går jeg med som det bedste blankbud, jeg kan komme i tanke om, sagde hun Nicole Marsing, og Il Dessert den sejler hjem og vinder sikkert. Ugen blev rundet af i Aarhus med årets største galopdag i provinsen. Petit Prix fik en overraskende vinder i form af Torben Christensen trænet Dream in the Wind, der blev reddet til sejr af Katrine Vejlby, som ikke havde vundet løb i Danmark siden 2015. Dream in the Wind går forbi Total Fun herinde mod målstregen, eller gør den? Det er nummer 3, Dream in the Wind. Den havde hun luring til vores rapporter, og den sejler hjem som vinder. Gør det til 26 gange pengene. I Jyllandsløb var Moverina-løbsvinderen Titania favorit. Andreas Tabia Dalberg red et veldisponeret løb og meldte sig ind i lejen i sidste sving. Og man havde måske troet, at parret bare skulle danse væk til en overlegen sejr, men opløbet blev hammer spændende, da Giant Fortune ikke gav sig uden kamp. 9 Titania går frem. Giant Fortune på en af siden. Det er Moverina løbsvinderen Titania i øjeblikket i front. Nu kommer indvendig nummer 3, Giant Fortune med Jakob Johansen. Titania, Giant Fortune, Titania vinder! Foran Giant Fortune, 7 Lady Monroe, 1 Sir Chaplin og kamp om femte plads.